står her ved vejen, der er opkaldt efter B.S. Ingemann. B.S. Ingemann var dansk digter og forfatter. Det meste han skrev om morgensang og aftensang. Han var også lærer på Søborg Akademi, hvor han var lærer i dansk og litteratur. Vi har B.S. Ingemann. Han er født den 28. maj 1789, og han er død 24. februar 1862, og hans forældre og søskende døde sådan ret tidligt. Sådan er. Og Ingemann, han var så gift med en maler, som hedder Lucy Marie Mendix. B.S. Ingemann har skrevet mange sange, for eksempel Dejlig er jorden, Den skønne jordens sol gik ned, Den store mester kommer, der står et slot i Vesterled. Og han har også skrevet Fred hviler over land og by. Fred hviler. Og så glade jul, dejlige jul. Husk tak og lov.